Der var en mand, der gik der med solen på den ene side af ansigtet og skyggen ned langs den anden ned på jorden. Han gik af dødens landevej. Sted. Han havde ikke særlig travlt, han var jo sådan set død. Og han gik, og nogle skridt bag ved ham kom hans hund lundende, ruhåret, brunhåret. Og efter et stykke tid, de havde gået, der delte hunden sig i to. Ja, I må selv vælge hvordan. Og den ene halvdel blev ved med at gå efter ham. Og den anden halvdel gik op af et bakkedrag. Og da manden så det, så fik han lyst til at gå med. Og for hver skridt han tog, blev græsset lidt grønnere. Og solen lidt stærkere og varmere og fyldte ham. Og da han kom op på toppen, der var der en stor port af perlemor. Og hvide mure, der skinnede i solen. Og basuner hang og spillede i luften. Sommerfugle, blå og røde. Og portene gled op.